Klokken er 6:30 om morgenen, og jeg har stået tidligt op og fået gjort båden sejlklar. Der var lige nogle ting, der skulle ryddes op og sådan noget. Det har været en hård nat faktisk, fordi for det første så kom jeg jo sent i seng og havde drukket en masse hvidvin. Der var lige en båd fra sejlklubben af, der kom ind i Ankerbugten, og så skulle vi jo lige hygge os lidt. Så da jeg kom tilbage på softboardet, der var det bælragende mørkt, og så bare på hovedet i seng. Så det har lige fået ryddet det sidste op i dag. Så i løbet af natten, der begyndte, forforshøjningen, så den der fortøjede tankebøjen, den begyndte at knirke af en eller anden grund. Jeg kan ikke forstå, hvad det er, der er sket, fordi der var jo også meget vind i går, og der knirkede den ikke. Men lige pludselig så er den begyndt at knirke. Jeg kan ikke rigtig regne ud, hvad det er. Det var i hvert fald nok til, at det larmede helt vildt. Så er jeg blevet vækket mange gange i nat. Så blev jeg træt af det til sidst, og nu er jeg stået op, og så kan jeg lige så godt tage afsted nu. En kort tur, 10 sømil. Sejler lige ud for motor selvfølgelig, der er ret smalt her, og så ruller jeg fuggen ud, og så sejler jeg bare for det meste af vejen. Det er medvinden. Så må ikke bare, jeg skal komme afsted, i stedet for bare at snakke om det. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer, men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med klanen. Det gælder jo lidt om at time det, når jeg skal ud, fordi der kommer sådan nogle ret hissige pust, ikke? Og lige bag ved mig, der er der en klippe. Altså lige, der er der derhen 15-20 meter, ikke? Så det nytter ikke noget, jeg lige slipper i et pust, ikke? Fordi så skal jeg skynde mig herned og give gas. Så jeg skal lige vente til, at der kommer sådan lidt. Men det er, lige nu ser der ikke rigtig ud, at der er noget af det. Så jeg går ud og kigger på det. Godt timing. Jeg er jo på vej mod Stenungsund, og jeg trænger også til at komme i havn. Nu kan jeg mærke, det er efterhånden ved at være rigtig mange dage siden, at jeg har været i bad. Altså jeg har selvfølgelig klatvasket mig, lavet en trokkervask. Nede i håndvasken, ikke, men jeg trænger til at komme ned ind i en bruser og blive skyllet rigtig godt igennem. Så har jeg skal også have vasket noget tøj, og altså der skal støvsuges og sådan nogle ting, ikke? Altså de der praktiske ting, ikke? Oven på den her nat, der er jeg virkelig også brug for at få sovet igennem, men det kunne jeg selvfølgelig gøre lige så godt på en ankerplads. Men det er alle de her praktiske ting, som jeg skal have gjort, ikke? Derudover vil det bestemt ikke gøre noget at få toppet klans batterier helt op. De er sådan ligget her, altså sådan hele tiden og kørt op og ned, alt efter hvor meget jeg har brugt dem, ikke? Og det kommer jo lidt an på,
Hvis det er rigtig varmt, så kører køleskabet rigtig meget, og hvis det er koldt, så kører det ikke nær så meget. Det har været fint varmt, ikke? Så køleskabet har kørt meget. Det er det eneste, der trækker strøm. Men i og med, at nogle af dagene har jo været lidt nogle korte ture for motor, ikke? Så har jeg jo ikke rigtig kunne fylde batteribanken ordentligt op. Så kan jeg selvfølgelig bare, lade den stå i tomgang på en ankerplads. Det vil jeg helst undgå. Så det gør ikke noget, den lige kommer til at ligge et par døgn ind i havnen, og så lade. Jeg håber jo selvfølgelig, at jeg kan få en plads derinde. Vi har jo ikke gode erfaringer med Stenungsund. Sidste gang vi var der sagde de, vi har ikke plads til jer. Så blev vi henvist til en eller anden forfærdelig plads, uden strøm og vand, eller noget som helst. Til gengæld skulle vi betale mere for det. Men må ikke, jeg kan få mig klemt ind et eller andet sted. Ellers har jeg en reserveplan, kan man så sige. Og det er, de har en gæstehavn, som man skal ligge i, men så har de altså også en almindelig havn, ikke? Og der er der altså også grønne pladser, fandt vi ud af sidste gang, som vi kan ligge ved. Så jeg kigger på det. Det skal nok gå. Nu nyder jeg bare sejlturen. Altså, det er jo smukt sejlads her. Det er nu nogle timer siden, jeg ankom til Stenungsund. Og det gik sådan set fint nok med at finde en plads. Der var nogle enkelte ledige, ikke? Men så var der en her, der var, den jeg ligger på nu, var en privat plads. Det er sådan her, at i Stenungsund, og nok også i andre svenske havne, der har de jo de her pladser, som er private, lidt ligesom vi kender i Danmark. Og så har de nogle pladser, som er dedikerede gæstepladser. Og jeg lagde mig så på en privat plads, fordi det var nemmere i forhold til vind og sådan noget. Der var en lille bitte smule vind, og jeg ville hellere lægge til med snuden op imod vinden. Det var bare nemmere, fordi jeg kan jo ikke være både agter og foran på én gang, så jeg blev ligesom nødt til at ligesom kunne sige, jamen jeg kan nøjes med at fokusere foran, og det kunne jeg så på den her måde. Så alt gik godt. Jeg kom ind uden problemer, fik parkeret båden og kom op og får betalt, og så taler med ham, ikke? Jeg siger, du kan ikke have 2 dage, fordi så kan det godt være, at ejeren kommer tilbage. Ja, så må jeg jo så flytte senere hen. Det er så lidt irriterende, men det er nogle gange sådan, det er. Det vil så være, at jeg skal flytte på... I de tilfælde, jeg skal flytte, så bliver det så på søndag, og der er der næsten ikke noget vind. Og så må man så håbe på, at der er en plads ledig. Det er der. Jeg skal nok få klemt mig ind et eller andet sted. Efter jeg er kommet ind, har jeg, jeg fik lige noget at spise, og så gik jeg direkte ud på køjen igen. Det var blevet til alt for få timer i nat, så jeg trængte til at få sovet igennem. Nu er jeg blevet barberet, og nu er jeg så, går op i bad. Det trænger jeg til. Jeg er sådan lidt klistret i det efter mange dage. Og så står den egentlig bare på slap af dag fortsat. Det regner lidt, så det byder ikke rigtig på nogle oplevelser.
jeg har jo også været her før, og ved, at der er, altså jeg synes ikke, at Stenungsund har sådan det helt store at byde på. Og det, den har at byde på, det skal jeg kigge på. Det bliver i morgen, jeg kigger på det. Men nu er jeg her. Og det Sascha og jeg har planlagt, det lykkes. Så nu skal jeg bare vente på, at Sascha, Claes og Rose, de ankommer på søndag. Og det glæder jeg mig til. Jeg er vågnet op til den sidste hele dag alene. Gårsdagen, det blev en dag hernede om læ. Det blev ved med at regne, og så det var bare Netflix og morfar. Hygge, slap af. I dag, der har jeg heldigvis lidt projekter. Eller heldigvis. Der har nogle projekter, som jeg skal i gang med. Jeg skal have vasket tøj, således at mit tøj, der har jeg mest muligt der rent, inden vi kommer ud igen på ankerpladserne. Jeg skal have gjort båden rent, altså det her om læ. Udvendigt er det jo ikke nødvendigt, fordi det regner så meget. Så skal jeg, det var gøre rent. Jeg skal hente en bådudstyrsforretning heroppe, som jeg skal lige hen og kigge på. Det er måske lidt fornøjelse, men jeg kalder det lidt arbejde. Og så generelt har jeg forberedt til, at der kommer gæster i morgen. Så kommer hele familien, og det glæder mig til. Men nu står den på tøjvask. Det kommer nok til at tage en times tid, måske halvanden. Og så kan det stå, eller hænge og tørre, og så er det nok tørt i aften. Så det bliver fedt. Men i gang med det. Jeg blev færdig med alle mine pligter ombord på Klan. Og så havde jeg lige lidt tid i overskud her til eftermiddag. Så tænkte jeg, så går jeg lige en lille tur. Og da jeg jo sejlede herhen, der viste jeg jo, at jeg var ret begejstret for den her Tjørnbroen. Så det tænkte jeg, den måtte jeg lige ud og se. Så jeg er gået herud og fundet et lille spot. Jeg har været oppe på den, ikke? Det er jo ikke sådan, det var hvad det var, der er langt ned. Der kører mange biler, og der er meget langt. Og det er der egentlig også her, hvor jeg sidder, men jeg fandt et lille spot, hvor jeg kunne flyve dronen. Og synes egentlig selv, at jeg fik nogle rette flotte billeder af selve broen, ikke? Og det, jeg synes, det er så idyllisk her, ikke? Altså, den ligger bare som en og forbinder to øer, ikke? Ja, det er en flot bro. Og et flot område, det her. Det gjorde bestemt ikke lige noget at komme lidt væk fra havnen af. Nu har jeg siddet dernede i halvanden døgn, ikke nede i båden. Så synes jeg, det var rart lige at komme ud og bevæge sig, og så kunne jeg også få lidt appetit. Så er dagen kommet, hvor Sascha, Claes og Rose, de ankommer til båden. Og jeg kan sige, at jeg har faktisk glædet mig. Især her de sidste par dage, hvor at jeg har ligget i havn og i bund og grund bare ventet på, at de skulle dukke op. Det er klart, den første dag, jeg var i havn, det var bare en sovedag, for det regnede det hele dagen, og der lavede ikke noget. I går, der fik jeg lige ordnet en masse ting, og var ude at gå en tur. Det var skønt. Men i dag, der, jeg ved ikke, timerne de går lidt langsomt.
Så nu glæder jeg mig. Nu går der lige, jamen nu pakker jeg lige båden sammen, eller låser den af, og så vil jeg gå op og hente dem. Der er 10 minutter op til stationen, ikke? Men jeg går lige forbi McDonald's og henter noget mad til os. Det tror jeg, de godt kunne have brug for, når de kommer. Så jamen, det er på en eller anden måde rart, at der er noget mad. Sådan noget hurtig mad, bang. Og så kan vi lige spise det, og så skal vi bare hygge os. I dag, der bliver vi, i havn også. Og det gør vi simpelthen af den grund, at jeg synes, det ville være lidt meget, at vi skulle sejle afsted, når de ankom. De får lige lov til at falde lidt til ro og komme ned i gear. Og så sejler vi afsted i morgen ud på ankerpladserne igen. Men nu skal jeg lige have min sko på, og så er jeg afsted. Så fik jeg købt maden. Det var McDonald's. Og er nu på vej op på stationen. Der er lige omkring 20 minutter til de kommer. Og jeg tror det tager et kvarter at gå derop, hvis jeg går lidt langsomt. Så det kommer til at passe helt perfekt. Ja. Jeg glæder mig. Den får du bare, far. Den får du bare. Hej. Hej. Du må godt slukke for kameraet. Hvorfor? Velkommen til Sverige. Jo tak, så er vi ankommet. I næste uge er på tur med Klan. Går turen fra solosalas til familiesalas. Vi holder os i den indre skærgård, og her finder vi fuldstændig læ for vinden, smuk natur og ikke mindst ro. Vi ses i næste uge.